I 1949 blev et filmkamera rettet mod Skagen. Kameraet dvælede ved det uforanderlige, naturen og de menneskeskabte minder, men det var først og fremmest byen og byens liv, der blev registreret på filmstrimlen. Det blev til en skildring af Skagens verden, som den i 1949 blev opfattet og oplevet af kameraets fotograf. Skagen var i 1949 en købstad med små 7.000 indbyggere. I Skagen som i andre danske byer var etaterne repræsenteret med hver deres funktion. Der var det kongelige post- og telegrafvæsen, som havde til huse i en bygning, tegnet af ingen ringere end arkitekt Ulrik Plesner. Herfra blev posten bragt ud til den ganske by. Som havneby havde Skagen selvfølgelig eget toldkammer. Politietaten var lige så naturligt repræsenteret. Byens politistation havde til huse bag en havelåge på Sankt Laurentivej. Selvom kriminaliteten i Skagen var begrænset, undgik man ikke at skrive rapporter. Dem tog blandt andet politibetjentene Madsen og Gersbøl sig af. Kriminalassistent Bak Jensen tog sig af de mere alvorlige sager. Og så var der de kommunale værker, der var med til at gøre Skagen til en tidsvarende by i dagens Danmark. Elværksbestyrer Løstrup var ansvarlig for, at byen blev tilstrækkeligt forsynet og oplyst med 220 volt jævnstrøm. På gasværket havde gas- og vandværksbestyrer Søndenbro til opgave at levere gas og vand til byens industri og husholdning. Selve gasproduktionen var blandt andet lagt i hænderne på gasværksarbejder Anders Larsen. Næsten som et monument over de kommunale værker, rejste vandtårnen sig over byen. I det hele taget havde Skagen de faciliteter, man med rette kunne forvente at finde i en dansk by i 1949. Der var naturligvis et apotek, og ikke at forglemme et sygehus, hvor overlæge Jarnum residerede. Stuegang på børnestuen. Det var her på Skagens sygehus, at en del af byens fremtidige borgere for første gang så dagens lys og højlydt gav sig til kende i denne verden. På Sankt Laurentivej lå kommunekontoret. Herfra blev borgerne betjent, og her betalte de deres skat med større eller mindre glæde. Fiskeribetjenten har netop betalt en forfalden rate og får 10 øre tilbage. Chefen for kommunens administration var kommunaldirektør Anders Fædder. Han var ansvarlig over for byrådet, der havde til huse på det beskedne rådhus længere nede af Sankt Laurentivej. Det var her Skagen byråd holdt sine møder under forsæde af borgmester Holger Hansen. Skagen Rådhus havde mange funktioner. Udover at give husly for byrådet, var her også retslokale og arrest. Byens budget var beskedent, men det var stakkende af sager, der skulle behandles, til gengæld ikke. Der var nok at tage stilling til for det vise råd.
Alle kommentarer og bemærkninger fra byrådsmedlemmerne blev noteret ned af kommunaldirektør Fæder, der enhændigt førte kommunens protokol. Direktør A.M. Nielsen havde et synspunkt, Lea Lykkegaard et andet, og pedel Jens Andersen et tredje. Alt blev refereret, og ikke kun af kommunaldirektøren. Pressen var det også, og den noterede flittigt, hvad der blev sagt. Særlig interesse for byrådsmøderne havde naturligt nok redaktøren af Skagens Avis, Svend Bindslev. I ekspresfart cyklede han tilbage til bladet, så Skagens Avis som den første kunne udkomme med en uførlig beskrivelse af dagens byrådsmøde. Så er overskriften klar. En papirlap lægges i kassen, der fires ned til sætteriet. Tid er en afgørende faktor for et dagblad, og på Skagens Avis spildte man ikke tiden med at løbe på trapper. Arbejdsdrengen Bent griber notitsen og afleverer den skønsomst til typograf Harald Christiansen. En længe er referatet fra byrådsmødet gået i trykken. Ark på ark lægges i maskinen, for kort efter færdigtrykt at blive foldet til en rigtig avis, klar til at møde bladets abonnenter. Sidste del af processen var lagt i hænderne på bladets små bude, der med et bundt aviser under armen drager ud i byen. Skagens Avis har hermed endnu en gang bevist, at man er først med nyheder fra Skagen. Der var 2 pengeinstitutter i Skagen. Der var Sparekassen for Skagen og Amegn, og så var der Skagens Bank, der havde til huse i en bygning, tegnet af arkitekt Plesner. Man siger, at penge ikke lugter. Men skulle der alligevel hænge en lugt ved pengene fra Skagen, kunne ingen være i tvivl om, hvor den stammede fra. Man ville ligefrem sige, at sedlerne havde en duft af fisk over sig. For det var så ubetinget fra havet og fiskeriet, at Skagen hentede sin indkomst. Havnen var stor og blev holdt under opsyn af havnemester Åge Petersen, der boede i havnemesterboligen, endnu en bygning tegnet af arkitekt Plesner. Fra husets balkon kunne havnemesteren i sin kikkert følge med i den ud- og indgående trafik. Parketten på vej ind, det var en af købmand Saxbergs både. Ellers var det fiskekutternes karakteristiske tøffen, havet gav genlyd af. Fiskeskipper Helge Hjort Nielsen har med S-255 Liberty sat kurs mod fiskepladsen. Man er fremme ved stedet. Trawlet gøres klar. Tiden er kommet, hvor spillet kan trække trawlet ind, og når spillet har gjort sit arbejde, er resten overladt til besætningen. Nettet med fangsten hejses ombord. Så er spørgsmålet, om det har været anstrengelserne værd. Fangsten vælter ud på dækket. Skidt fisk. Der har før været bedre dage for S-255 Liberty. Men fangst var der trods alt, og lidt har også ret. Indsejlingen til Skagen Havn lignede en uendelig rejse langs fiskefartøjer, der lå reling ved reling ud i havnen.
Skagen Havn summede af aktivitet. Fisk blev losset og sorteret, og det var fisk i alle størrelser, man mødte. På visse tider af året var det tunen, der tiltrak opmærksomheden. De store fisk blev taget på krog og kunne veje op til 300 kilo stykket. Alle fangster blev vurderet og solgt på auktionen. 40-20 kasser, og næste. Samme pris, 35 og 40, her ved mig der 40, 5 der 45. Det er... Dagens auktion ledes af Åge Geisnes. Et slag med stokken på en fiskekasse, og så var den handel afgjort. Der var trængsel omkring auktionsmesteren. Opkøberne kom for at købe, fiskerne for at høre om prisen for dagens fangst, og så var der alle de, der bare kom for at opleve stemningen i auktionshallen. Og hvor meget får vi her? 40 og 50. En stor del af fangsterne blev solgt til eksport. Nediset blev fisk fra Skagen læsset ombord i de kølebiler, der skulle bringe dem friske frem til forbrugerne langt nede i Europa. Meget af den fisk, der blev landet i Skagen, gik videre til konservesfabrikker. Her var Nordsøen og Skagen Fiske- og Hermetikfabrik blandt de store aftagere. I tunsæsonen var det de store fisk, der blev skåret op, for til sidst at blive fordelt på små dåser. Skagen Fiske- og Hermetikfabrik var en virksomhed, der gav arbejde til mange hænder. Med rund hånd hældte man olie over tunen. Så blev der lagt låg på, inden processen fortsatte i en maskine, der automatisk og hermetisk lukkede dåserne med tun. Tilbage var konserveringen. Når konserveringen var overstået, kom turen til selve indpakningen. En nøgle blev lagt ved dåsen, inden den blev pakket ind i det obligatoriske vokspapir, for til sidst at få påklistret etiket med fabrikkens navn. Havet gav arbejde til Skagen. Det være sig ude på det våde, gyngende element, eller indirekte på den mere stabile og faste landjord. Byen havde flere bådeværfter, og Nippers værft var et af dem. Her blev bådene sendt til reparation og eftersyn, og her byggede man nye kuttere. Og så var der vodbinderierne. Også her var mange mennesker beskæftiget. At bøde garn og at splejse tovværk byggede på gamle håndværkstraditioner, der naturligt hørte hjemme i Skagen. Fabrikation af fiskekasser var en anden følge af byens nære tilknytning til fiskeriet. Det samme gjaldt fiskeredskabsudsalget. Og Saksbergs skibsproviantering. Isværket på havnen leverede den nødvendige is til nedkøling af fangsten. Havet og Skagen hørte sammen og havde altid gjort det. Det kunne man forvisse sig om, når man besøgte museet Skagens Fortidsminder.
Her kunne man samtidig danne sig et billede af de hårde vilkår, der før karakteriserede livet i Skagen. Måske var man så heldig at møde nogle af de gamle fiskere, der kunne fortælle om dengang de gik på havet. Anders Kruse, Niels Ørum, Lars Brun og Peter Richardsen mødes ved den gamle brønd og taler om dengang. Peter Richardsen havde en særlig tilknytning til museet. Her stod det beskedne fiskerhus, hvor han blev født. Snakken om dengang fortsatte inde i fiskerhusets trange stue. Miljøet omkring Skagen trak kunstnere til sig. Malere slog sig ned her og lod sig inspirere af omgivelserne og livet på Danmarks nordspids. William Stur var en af de malere, der i 1949 hentede sine motiver her. Andre kunstnere før ham havde gjort Skagen til et begreb inden for dansk malerkunst. På Skagens Museum kunne man følge dette højdepunkt. P.S. Krøyers portræt af sin hustru, Willumsens Sol og Ungdom, Michael Ankers billede af kollegaen Karl Locker, Ankers familiebillede fra 1903 med blandt andet datteren Helga Anker, og ved siden af maleriet den selv samme Helga Anker i 1949. Redningsbåden går ud, skildrer de to billeder af Michael Anker. Og Krøyers portræt af digteren og maleren Holger Drachmann. I Drachmanns hus på Hans Bachs Vej trådte man ind i digterens verden. Her kunne man lytte til Caroline Øgaards fortælling om den alsidige kunstner, der satte sit præg på Skagen. Drachmann var, som ørnen, der hang ned fra stuens loft, en ener, der skilte sig ud fra mængden. Det var han også efter døden. Han fandt sit sidste hvilested i klitterne på grenen. Her blev han forenet med den natur, der havde inspireret ham. Havet var, som det altid havde været, en lunefuld nabo. Det gav, og det krævede. Det var nu engang vilkårene, dem kendte man, og dem indrettede man sig efter. Skagen havde 2 redningsbåde i 1949. En motorredningsbåd ved Søndenstrand og en roredningsbåd ved Nordstrand. 4 gange om året måtte det frivillige mandskab møde op til øvelser. Forspændt 8 jyske heste blev roredningsbåden trukket gennem klitterne og ud til Skagerraks kyst. Arbejdet var indøvet. Alle kendte deres funktion. Fra en redningsøvelse til alvoren, som man kendte den fra Michael Ankers billeder, behøver der ikke være langt.
At gå på havet med redningsbåden krævede kræfter og styrke. Det gjaldt, når man skulle søsætte båden, og når man senere skulle trække i årene for at tvinge den til havs. Til en redningsøvelse hørte også afskydning af raketter, der i givet fald kunne skyde en line ud til et forlist skib. Skagen har betalt sin pris for at være nabo til havet. Monumenter i byen fortæller om alvoren. Om redningsmanden Lars Kruse. Om Daphnes forlis i 1862, hvor redningsbåden kæntrede og 8 redningsfolk omkom. Om de mange søfolk, der blev på havet. Over byfoged Lunds hus, som senere blev beboet af P.S. Krøyer, satte man navneplader fra strandede skibe. Man blev i det daglige mindet om det lunefulde hav. Den ene dag kunne det være ugæstfriheden selv. Den næste dag var det måske mildt og venligt og indbydende. Naturen og det evigt skiftende hav omkring Skagen fik resten af Danmark til at rette blikket mod byen. I 1914 byggede Christian 10. Klitgården ved Skagens Kattegatkyst og meldte sig dermed som en af de mange årlige feriegæster på Skagen. I sommeren 1949 var det dronning Alexandrine, der boede her. Dronningens gæster blev budt velkommen af den gamle kammerlakaj Adolf, inden de blev budt ind for at møde majestæten. Inde på Klitgården var alt, som det altid havde været. Dronningens arbejdsbord, Christian 10. skrivebord, spisestuen, og i havestuen var dronningen som altid optaget af sit arbejde med korsstensbroderier. Klitgården var Skagens kongelige sommerhus. Det var samtidig med til at gøre Skagen til landets mondæne feriested. Man blev tiltrukket af naturen og det særlige miljø, man fandt her. Ikke mindst var Gamle Skagen målet for mange besøgende. Jekels Hotel og Strandhotellet blev verdenskendte i Danmark, sådan som Brøndums Hotel længe havde været det. Man rejste ikke ud i verden i årene efter krigen, men der var for mange noget næsten fremmed og eksotisk over Skagen. I 1949 var meget endnu mangelvare, og man kunne fortsat synge med på Ib Schønbergs landeplage om båden, der skulle komme med bananer. Så har vi glemt alle sorger og savn. Og den kan komme langt før end vi aner, og lægge til i en ventende havn. Den vil vi hilse med flag og med faner. Vi går længes hver dag og by. Og når der kommer en båd med bananer, så har vi solskin og sommer på ny.
Skagens strande lå brede og gæstfri og inviterede hele Danmark til havbad. Stranden lå lige så fristende og indbydende, som da Willumsen malede Ungdom og Sol. Rejsen til Skagen var lang. De fleste rejste det sidste stykke fra Frederikshavn med tog eller rutebil, og her var Skagenbanens rutebil en oplevelse i sig selv. Røde Orm kaldtes den. Det var Danmarks længste bus. Der blev liv i gaderne, når rejsende i det uendelige myldrede ud fra Ormen. Andre rejsende foretrak at lade sig transportere på skinner i et tog, forspændt et ægte damplokomotiv. Men der var også gæster, der ankom i egen bil. Nummerpladerne viste, at de kom fra hele landet. Og udlandet med, for den sags skyld. Hvis det skulle være, kunne man også ankomme fra luften. Skagens strande var flade og velegnede som landingsbaner. Den danske sommer er kort, og det samme er sæsonen i Skagen. Det meste af året var Skagen overladt til sig selv og sin egen hverdag. I plantagen var Krøyers mindesten over byfoged Lund atter overladt til stilheden, og fra den nye byfogedbolig kunne overklitfoged Heilmann og hans kone igen uforstyrret gå tur i plantagen. Overklitfoden havde meget at se til i vinterhalvåret. Der skulle holdes øje med sandflugt, og havets evige appetit på klitterne krævede også hans opmærksomhed. Ved Gammel Skagen var det særligt slemt. Her havde havet allerede taget en stor bid af landet. Svaret var flere lastbilefulde kampesten, der blev sat ind som bolværk mod det grådige hav. Ellers gik livet sin gang i Skagen, som det plejede. Midt i byen lå kirken, og mindede os om det bestående i en verden, der langsomt var ved at forandre sig. Om søndagen ringede klokker Jakob Jeppesen til gudstjeneste i Skagen Kirke. Fra provsteboligen bevægede provst Våge Bæk sig med høj hat af stien over til kirken og mødet med menigheden. Kappelborg skole skilte sig næppe ud fra andre skoler i Danmark i 1949. Når klokken ringede og frikvarteret var forbi, stillede man op i rækker og marcherede klassevis til undervisning. Når lærerindefrøken Clara Hansen kom ind, rejste man sig høfligt, som man nu engang havde lært det. Og man huskede at bukke eller neje for frøkene. ABC
Teknisk skole havde man også i Skagen. Var man under uddannelse som håndværker, betød det, at man måtte gå i teknisk skole for at supplere sin viden. Undervisningen foregik naturligvis efter arbejdstid. Ville man supplere sin viden yderligere, var biblioteket altid en mulighed. Lærer Åge Molsen var en hyppig gæst på biblioteket. De læste bøger blev afleveret, inden man gik på jagt efter nye oplevelser på bibliotekets boghylder. Var man i tvivl om, hvad man skulle søge, kunne man altid hente kvalificeret vejledning hos bibliotekets personale. Og så kunne man på biblioteket også finde de seneste aviser fra landsdelen. Lærer Molsen fandt, hvad han søgte på reolen, Presleys bog Sol over Strædet, en af tidens store succeser. Hvis man var til sport i Skagen, var badminton en af mange muligheder. Ellers var der naturligvis fodbold. SIK, Skagens Idrætsklub, havde besøg af gæster sydfra, og naturligvis mødte man op for at støtte byens hold. Klart straffe, ingen tvivl om det. Og bolden sidder i nettet, 1-0 til Skagen. Tilfredsheden er stor, i alt fald hos de fleste. Skagen i 1949 havde sit eget særpræg og var sin egen verden. Byen lå op mod nord, der hvor Danmark ender, hvor havene mødes, hvor tilværelsen stillede større krav til den enkelte, men hvor udsynet også var stort. Det gjorde sit til, at Skagen blev en anderledes dansk by.